Kina er vigtig for Fyn, og helt specifikt for de fødevareproducenter, som vi sidder og arbejder med til daglig, af to årsager. For det første fordi, at der er jo rigtig mange af de her fødevareproducenter, som laver nogle kvalitetsprodukter, som de gerne vil eksportere. Og der kan man sige, at Kina er et meget stort land, og kineserne har fået flere penge de sidste par år, og derfor så synes mange af dem, der for eksempel laver øl eller sodavand eller whisky eller hvad det nu kan være, at det kunne være rigtig spændende at komme ind på det kinesiske marked, fordi de er rigtig mange mennesker, og de begynder at have rigtig mange penge. Historie er vigtig i forhold til Kina, fordi når man handler med kinesere, så er der rigtig mange ting, man skal vide om dem. Mange kulturelle ting. Hvordan taler man til dem? Hvordan skriver man til dem? Hvad kan de godt lide at spise og drikke, når man har dem på besøg? Hvor lang tid skal der gå, fra man har den første kontakt til dem, til man kan begynde at foreslå at lave noget handel med dem? Og så går kineserne rigtig meget op i personlige relationer. Hvordan får man bygget dem til nogle folk, du måske faktisk ikke kan tale med? Fordi der er jo rigtig mange kinesere, der kun kan tale kinesisk. Alle de her ting bygger jo på noget historisk. Så det er rigtig, rigtig vigtigt for at kunne arbejde et sted, som handler med kineserne, at man forstår deres historik. Hvis jeg skal sige noget om, hvorfor det er vigtigt, at man lærer noget om dansk-kinesisk fælleshistorie, så er det fordi, at i og med Kina vokser så meget økonomisk i de her år, og også teknologisk er rigtig, rigtig gode, så tror jeg, at rigtig mange af vi danskere kommer til at arbejde mere med kineserne i de virksomheder eller offentlige institutioner, vi bliver ansat i. Jeg tror også, vi kommer til at have mange flere kinesere på besøg, mange flere kinesiske turister, det siger alle analyser. Så jo mere, at vi forstår kinesernes historik, og hvorfor der er de her forskelle kulturelt, jo bedre står vi jo rustet til at tage imod dem, når de kommer her, men også at handle med dem, hvis man bliver ansat et sted, som har de her kontakter. Og det tror jeg, flere og flere af vi danskere kommer til at have i fremtiden. Jeg synes, det er vigtigt, at børn lærer at arbejde med historiske problemstillinger, fordi det er det, som præger nutidige problemstillinger. Og det vil sige, at i stedet for, at man kun lærer om Kinas historie, og hvad der er sket igennem tusinder af år i Kina, så synes jeg, det er vigtigt, at man får sat det i et nutidigt perspektiv og siger, jamen, den her historik, den historie, som Kina har, og som kineserne har, hvad betyder det i forhold til i dag? Så hvis jeg skal tale med en kineser, jamen, så kan jeg få rigtig meget at vide om, hvordan gør jeg det, og hvad skal jeg sige, og hvordan skal jeg opføre mig ved at kigge på den historie, de har haft. Så jeg synes, det er afgørende, at man ikke bare lærer børn om historie, fordi det er en god historie, men at man sætter det i perspektiv til, hvordan kan jeg bruge min viden om kinesernes historie til at interagere, til at tale med dem, være sammen med dem i vores dag. Og det synes jeg som sagt bliver et meget vigtigt punkt fremadrettet, for jeg tror, vi kommer til at have mere og mere kontakt med kineserne.